I dag skal jeg snakke om en af tidens stærkt voksne fænomener, nemlig diagnosekulturen. Der er sket en veritabel stigning i antallet af børn, unge og voksne, der får diagnoser. Der er nogen, der kalder det diagnosernes tsunami. Og det område, der helt klart i front, hvad angår tildeling eller uddeling, registrering af diagnoser, er adhd området Men samtidig vil jeg også sige, at øh, den udvikling er faktisk kom de i gang på ganske, ganske få år. Det er for syv år siden, vi har ikke troet var ret mange, i hvert fald ikke lægemænd, altså specialister vidste det jo godt, men lægefolk, der ville ane, hvad ADHD egentlig var, og at ADHD i allerhøjeste grad også er noget, der berører voksne. Og jeg vil sige, som en, der har arbejdet 30 år i med udsatte børn, unge og voksne og forskning i det, var jeg også blandt de, der så at sige blev taget på sengen omkring 2006-2007, vi havde arbejdet i mange år på, at diagnoser skulle så vidt muligt undgås. Det er den yderste dom. Og derfor arbejder vi med afdiagnostisering, afkategorisering og forsøg så at sige på at minimere antallet af børn, unge og voksne med diagnoser. Og mens vi arbejder på det, så skete der det rundt om os, at det simpelthen bare eksploderede med antal af diagnoser. Vi kom til at møde forældre, som har et anderledes barn, og som sådan set vil have et prædikat på, og derfor mig gerne vil have en ADHD-diagnose stillet. Med andre ord, der er sket et voldsomt, voldsomt kulturelt skifte i forhold til forståelsen af diagnoser på en ganske kort årrække. Det vil jeg komme ind på og have fire temaer. Det første er så at kigge på, hvor voldsom udviklingen egentlig har været. Og vi snakker om helt op til 5.000 procent for på 10 år for en af aldersgrupperne. Men så altså i hvert fald hvilken tal vi snakker om. Og så prøv at kigge på ADHD og voksne, hvor man da kan sige, at det er en helt ny problemstilling, der rejser. Tidligere var ADHD noget for børn, og meget sjældent for voksne. Det var så at sige noget, man voksede fra. Men i dag er billedet anderledes. Det er uh, lifespan Psychiatry, som bliver kaldt. Altså det er noget, der gælder for hele livet. En ny problemstilling. Men tager vi af børn og ADHD så er det så at sige lidt de samme børn, som der var jeg hittil, men de har så at sige skiftet hat fra at være gråzone børn eller adfærdsvanskelige børn eller alt muligt andet, til det nu er børn med ADHD hertil en øh, problemstilling omkring indlæring eller adfærd eller depression, angst, hvad ved jeg. Så det er de tre temaer, og så vil jeg afslutningsvis berøre ganske kort, hvordan man kan sige, at det der egentlig er primus motor i udviklingen, altså hvordan kan det ske, at der er en så stor udvikling på så få år. Det skyldes ikke, at hvad er det, diagnostikerne er blevet bedre. Det skyldes, at der er kommet en anden kulturel forståelse af, hvad der er på ferie i samfundet. Og det er en udvikling, der er drevet frem af det, der er den absolut dominerende forskningsgren lige for tiden, nemlig neuroscience. Og det, det i praksis også drejer sig om, det er egentlig, at vi i stigende grad bruger hjernescanninger. Men mere om det senere hen. Først lidt tal på, hvad det egentlig er for en udvikling, vi er vidne til. Og som den første bullet siger, der kan man sige, at på 10 år er der kommet en 10-dobling i antallet af personer, som får behandling for ADHD, og det er så typisk Ritalin i Danmark. Det vil sige, at på 10 år er der sket en 10-dobling, og i dag er der så 25.000, der er under medicinsk behandling. Men der, hvor udviklingen for alvor har sat sig spor, det er blandt de yngre voksne, altså i 20-40-årsalderen. Der har vi, som nummer to bullet siger, Blandt de 20-40-årige er der stigning i antal personer i behandling mod ADHD på mere end 5.500 procent. Og det må jeg nok sige at være et svimlende tal, men i hvert fald det er til at tage følge på, der er kommet 5.500 flere personer mellem 20 og 40 år i behandling mod ADHD på bare 10 år. Men det er ikke kun unge, også hvis vi kigger på børneområdet, altså de 0-5-årige, altså de helt små børn, hvor man ellers er meget tilbageholdende med og ordinere medicin, der er der sket en stigning i samme periode på 400 procent. Endelig kan man så sige, at ADHD-foreningen de anslår, at der er 160.000 alt i alt, som har, som har behov for en diagnose som ADHD-diagnosen. Og allerede der kommer der det første mere afgørende spørgsmål, hvis det er korrekt, at der er 160.000 børn, unge og voksne, som reelt har nytte af at få stillet diagnosen ADHD, og vi i dag har under 30.000, som er under behandling. Så må jeg så sige, så er der jo en ret stor del, som vi endnu ikke har kunnet spotte. Og det er faktisk det, det handler om, når vi ser den voldsomme eksplosion i antallet af diagnoser inden for ADHD og voksenområdet. Og der skal vi lidt tilbage, og vi kan faktisk ret præcist øh, sige en dato på, hvornår der skete et skifte i hvad skal jeg sige, den almindelige forståelse af ADHD. Og det var natten mellem den 19. og 20. oktober 2008. Omkring kl. 4 om morgenen, tror jeg nok. Grunden til, at vi kan sige det sådan, det er fordi, der lavede øh, Dagbladet Jyllandsposten, de lavede en for omtale, altså på sådan net, de sendte ud på nettet, ikke? en foromtale af en artikel, der vil blive publiceret i uh, ugeskrift for læger om uh, mandagen uh, som er lavet af uh, hvad hedder det, professor PO Thomsen og psykolog Dorte Damp som simpelthen hedder ADHD hos voksne. Men ADHD hos voksne var jo ligesom lidt, hvad skal man sige, lidt useksigt, uh, titel i dagbladet, så uh, Jyllands Posten, de kom med en anden overskrift, nemlig 100.000 voksne er syge uden at vide det. Der er sikkert nogen, der kan huske, at på det tidspunkt, der var det lige pludselig kommet ud i mange medier, at uh, ADHD ikke længere var noget, der bare var for børn. Nu var det i allerhøjeste grad noget, der også handlede om for voksne, og der var omkring 100.000, der ikke vidste det. Men lad mig lige fortsætte lidt fra Posten, for de lavede så en case, som ligesom skulle være en appetizer til uh, hele artiklen og diskussionen omkring ADHD og voksne. Og uh, der fandt de så en, Karsten K. Jensen fra Aalborg, og laver så en lille case for ham. Nu skal jeg læse op, hvad der stod. Mange, som lider af sygdommen ADHD, ender i kriminalitet, misbrug og uden job. Men der findes en behandling. Da Carsten K. Jensen for Aalborg, som voksen fik sat fire bogstaver A, D, H, D, på sit slingrende liv med masser af has og endnu flere nederlag, gik der en pros op for ham og familien. Han er kronisk syg, og lider sammen med ca. 100.000 andre voksne danskere af adfærds- og opmærksomhedsforstyrrelse. Han vidste det bare ikke. Det blev ligesom optakten til den voldsomme stigning i øh, antallet af øh, ADHD-registreringer hos voksne. For det blev, fulgt, op af, at vi ved, at der er en meget stor statistisk sammenhæng mellem at have lider af ADHD og så have været arbejdsløs, eller være kriminel, være misbruger, være voldelig, med andre ord, at mange af dem, der i dag så, så sige, lever et liv på kanten af samfundet, er der en relativt stor sandsynlighed for, at de eventuelt har ADHD. Plus, hvis det virkelig passer, at der er 100.000, så gælder det også om at få fat i dem, der måske endnu ikke har begået kriminalitet eller kommet ud af misbrug. Så derfor iværksatte Socialstyrelsen, det er dengang den i Servicestyrelsen, de iværksatte simpelthen en lang række opsporingskurser. Den voldsomme stigning omkring 2008 viser sig også ret tydeligt på statistikkerne over antallet af øh, voksne i behandling med ADHD. Her er det igen de 20-40-årige, og man kan se det er lige præcis her omkring ved 2008, at det så sig knækker, og så går det for alvor stærkt. Det er det, der så også har gjort, at øh, der nu kommer et forsøg på at, øh, at finde de øh, voksne med ADHD, som eventuelt ikke har begået noget, eller ikke er kommet i uføre endnu. Og derfor er der så iværksat en lang række opsporingskurser, som det bliver kaldt, hvor det simpelthen gælder om at finde voksne med en endnu ikke opdaget ADHD. Lad os lige se på, hvordan øh, hvordan det bliver præsenteret på øh, servicetyrelsens øh, oversigt. Mennesker, det er svarligt til det fra Jyllandsposten, Mennesker med ADHD har ofte vanskeligere ved at gennemføre en uddannelse, og mange har kun løst tilknytning til arbejdsmarkedet. Samtidig er voksne med ADHD et statistisk større risiko for at blive hjemløse og for at havne i misbrug eller i fængsel på grund af vold eller anden form for kriminalitet. Det rejser så jo to vigtige problemer. Det ene er, hvordan kan vi så spotte voksne med ADHD? Og der vil jeg da godt lige give et lille billede af, hvad der så netop øh, karakteriserer voksne med ADHD. Og det, det er det, der så bliver, øh, af adhd bliver omtalt som at, for eksempel man er restløs, har svært ved at holde opmærksomheden, bliver lidt distraheret, virker glemsom, har svært ved at organisere sin tid, har svingende humør, er følsom over for stress, kan ikke planlægge, og han taler og handler uden tanke for konsekvenserne. En måde at beskrive en adfærd på, som jo nok et eller andet sted kan virke genkendelig for mange Hvem har ikke siddet uroligt på stolen? Hvem har ikke glemt en aftale? Og der har vi så også det, der er, så at sige, tidens tendens. Nemlig at for at skyde genvej, så handler det om, at man kan lige lave en lille hurtig 10-minutters selvtest, om man føler, at man har, muligvis har ADHD. Et eksempel på en af de 10-minutters selvtest, så det er den mest brugte, det er den her ASRS. Og jeg er udmærket klar over, at det ikke er til at læse, hvad der står. Men her skal man for eksempel selv sige, hvorvidt man aldrig, sjældent, eller nogle gange, eller ofte, eller meget ofte, for eksempel føler, at man, og jeg giver mig et par eksempler, at man op afbryder andre, selvom de er i gang med noget andet, eller man, taler med, øh, man, man kommer til at afslutte andre sætninger, før de egentlig er færdige, eller man føler sig restløs med en indre uro, eller ofte bliver ting væk hjemme eller på arbejde, eller man har problemer med at huske aftaler. Altså den type egentlig relativt dagligdags spørgsmål. Og der er det som at sige, hvor tit oplever man egentlig det? Og der har vi jo så nok en, altså en vigtig indikator på, hvordan øh, præcis at det er nemt nok, og eller ikke nemt, man må ikke sige det på den måde, men det ligger formentlig mange relativt tæt på at opleve, at man har måske nok en sådan en lille smule ADHD i sig. Og dem, der så måske er i voldsomme problemer, kan have en vis interesse i at få afgjort, at det har de måske. For her har vi så punkt 1, hvordan det kan lade sig gøre, at, at ADHD-opmærksomheden eller opsporingen kommer til at, så at sige, blive forceret, fordi man starter med et schema, og så er der selvfølgelig en psykiater bagefter, eller en psykolog, der skal gå ind og lave den endelige vurdering, men man laver sit eget antræt, så at sige. Men det, der er et lidt større perspektiv, det er så, at når det nu, som det var på den forrige slide, er, at, ADHD er hyppigt knyttet til med arbejdsløshed, misbrug, uddannelsesløshed, vold osv. Så er der allerede nu, vi at komme en debat om, jamen hov, hvad sker der så med vores socialpolitik over for de grupper af både unge og voksne? For hele serviceloven bygger jo netop på, at de skal så at sige tage sig sammen og gennemføre en uddannelse og til at arbejde og gøre de dit og dat. Og hvis ikke de gør det, så må de gå ned i løn eller sådan noget. Men hvad nu, hvis det så viser sig, at de så at sige, I couldn't help it, det var min ADHD, der har vi så et nyt problem, som begynder at tegne sig og vil formentlig blive dominerende i de kommende år, nemlig i hvor høj grad kan man så at sige pålægge mennesker selvansvar eller være selvforskyldte i for eksempel ikke at have et arbejde, eller ikke kan gennemføre en uddannelse, hvis det viser sig, at det måske netop er på grund af problemerne, der er lidt til til at ADHD'en. At der er nogen internationalt, der lige går så langt, hvor de så siger, at det her kan godt være et fuldstændig ændring i hele vores forståelse af jura. Øh, For man kan netop sige, at juraen bygger i høj grad på, at man skal være tilregnelig. Okay? Og så er det spørgsmålet, hvis der så at sige er en neurologisk forklarlig årsag på det, er man så tilregnelig. Det er sådan set problemet, men hvis vi så skifter over til børneområdet, så er det lidt det samme, der gør sig gældende der, men på en noget anden måde, fordi der er det, jeg siger, der flytter problemet plads. Men det ændrer ikke ved udgangspunktet, nemlig fordi det, der har været karakteristisk for mange børn i skolen i dag, det er, at de sådan set får skældt ud, opført ordentligt, eftersædning. Men hvis det nu viser sig, at det er et barn, der har ADHD, så kan man jo ligesom ikke rigtig som lærerinde sige skal ud. Nu gør du bare, som jeg siger, opfør dig ordentligt, ellers så må du selv tage konsekvenserne. Ikke? Det er lidt sværere at sige til en med ADHD, fordi man har en forståelse for, hvorfor barnet handler, som det gør. Og der er, det, der er en ret klar sammenhæng mellem øh, sociale vanskeligheder og børn, hvor vi kan sige, at øh, der er nogle, oply nogle nordiske undersøgelser, der viser, at man har over seks gange større chance for at øh, komme i konflikt med skolekammeraterne, man har seks gange større chance for at komme i konflikt med lærerne, og man har, det er så skræmmende, 50 gange mindre chance for at få en rigtig god ven. Men i hvert fald nogle tendenser, som lige pludselig betyder, at vi måske skal se øh, det, vi så kalder gråzonebørnene på en lidt anden måde, end vi er vant til, nemlig at måske er det så det, man hyppig kalder bogstavbørnene i øh, daginstitutioner og skole. Og den hænger sammen med en meget, meget vigtig øh, ord, nemlig det er fremmed for de fleste, øh, ikke bortset fra lægevidenskaben, men det er ordet Q, mobilitet, eller oversat til dansk, samsygelighed. Der er to måder at se problemer på. Det ene, det er, man kan sige, at man har ADHD, og så har man noget andet, og noget tredje og noget fjerde, og det er ligesom ved siden af hinanden. Og så har man det, man kalder sammensatte vanskeligheder, og dermed ikke en diagnose så er man adfærdsvanskelig eller socialt eller hvad ved jeg. Ikke? Men en anden måde at sige det på, det er, at ADHD så at sige, er det grundlæggende problem, under hvilket der så kommer forskellige tillægsdiagnoser. Når man giver et eksempel, som det ofte illustreres, altså, at man kan faktisk, det er meget, meget sjældent, at man har kun ADHD. Man har ADHD og noget andet. Og det kan for eksempel være indlægnings- og læsevanskeligheder. Der er nogen, der mener, at det er 25-30 procent af alle, der har ADHD. Adfærdsvanskeligheder, der er nogen, der mener, at det er øh, omkring mellem 60 og 70 procent af alle, der har ADHD, der også har vanskeligheder, Omkring 30 til 40 procent, der også har angst og depression. Med andre ord, det der så sker i øh, de her år, det er, at, så at sige, alle de børn og unge, som har forskellige former for vanskeligheder, som på en eller anden måde ikke rigtig har øh, kunne koordineres med hinanden, det første man får øje på nu, det er, at måske er der her en ADHD. Hvorunder? de andre vanskeligheder er. Og det er så at sige det, der inden for børneområdet er det nye, nemlig at de tidligere vanskelige elever, de bliver nu ADHD-børn fortsat med vanskeligheder, men nu har man ligesom en anden måde at beskrive det på. Så det er sådan set det, der er den afgørende tendens, og derfor kan vi sige, at hvis der er en voldsom boom i antallet af voksne, der får opdaget en ADHD, så er der et voldsomt boom i antallet af vanskelige børn, søgsmålige børn, som nu bliver ADHD-børn fortsat med vanskeligheder. Og det giver os også nogle helt, helt, nye vilkår for skolen, for som jeg sagde før, hvis man ikke bare kan skille ud eller give på en, der har en psykisk diagnose som ADHD, hvad så? Og det er så at sige, det der er en af de nye udfordringer i skolen. Selvom der er sket en stor stigning i antallet, der får stillet diagnosen af ADHD, det er børn og unge igen, så det billede, vi eventuelt havde af, at det så var noget, der var klinisk korrekt, der må jeg sige, at der er sket nogle store skridt, og det er faktisk ved at være meget kulturelt bestemt, om man får en ADHD-diagnose eller ej. Vi kan se på, hvordan det fordeler sig i hele landet. Nu er det så henvisning til udredning for diagnose. Det er ikke det samme at få diagnose, men det er henvisninger. Der er der 24 procent på, hele, på landsplan per år, ud af alle, der bliver henvist til landet. Det er 4.000 børn og unge. Men bor man så på Sjælland, så er det altså over en tredjedel af alle dem, der henvises, der henvises på grund af mistanke om ADHD. Bor man i Nordland, er det under 20 procent. Så jeg vil sige, at der er næsten dobbelt så mange i Region Sjælland, der henvises til med mistanke om ADHD sammenlignet med Nordjylland. Og det viser lidt om, hvor fleksibel, eller hvad man skal kalde det, eller i hvert fald kulturelt bestemt, mistanken om ADHD er. Det er typisk privatpraktiserende læger, der henviser til det. Og der skal vi lave det store spring, nemlig at når det lige pludselig er blevet til næsten til kulturel debat om, hvorvidt man har ADHD eller ej, så skyldes det ganske enkelt, at vi har lavet et skifte i vores måde at se problemerne på, til at det handlede om enten eller, til at sige mere eller mindre. Det kan bedst illustreres med en øh, hvad hedder det, slide, som de fleste nok kender, altså, med at man med hjernescanning, så har man nogle forskellige øh, centre, hvor man så, så at sige, hvor der bonger mere eller mindre ud, alt efter hvilke påvirkninger, man stiller over for. Ikke? Her er så et eksempel på en såkaldt normal hjerne og en såkaldt ADHD-hjerne, og kigger man på det... Så man kan godt se, at der er sådan forskellige, der springer ud. Men det vigtige er, at selv på normale hjerner, der vil det jo springe ud også på en eller anden måde gøre sig synligt med forskellige påvirkninger. Og så kommer spørgsmålet, hvor meget bonger det ud? Det er faktisk det, der er det tidsaktuelle problemstilling, nemlig med den øgede brug af hjernescanninger, hvor man både også kan finde ud af, hvorfor kvinder hellere vil købe mærketøj end ikke-mærketøj, en tøj og sko. Det er egentlig det samme, der gør sig gældende, når vi så siger, okay, hvad karakteriserer menneskers hjerner, nemlig at der kan komme større eller mindre udsving alt efter hvilken, så at sige, hvilken konfiguration hjernen har. Og det giver det problemstilling, der handler om, at, altså, billedligt talt, altså, kan alle jo nok ligge lidt genkendte til ADHD-symptomer. Og så har vi så problemet, hvor meget skal der til, før det udløser en genose? Jeg ved godt, jeg har ellers også fået at vide, jeg ved godt, der ikke bliver lavet scanninger øh, i forhold til ADHD, i hvert fald ikke endnu. Men det afgørende, det er, at det her, det er så at sige et billede af, hvordan neuroscience har udviklet sig med rasende hastighed i løbet af de sidste 10-20 år. Og det er så at sige den måde at tænke i hjerner på, som er afgørende for, at det er muligt med et så hurtigt skridt i ADHD, fordi grænserne simpelthen flytter sig. Niklas Rose, en øh, engelsk professor, som har beskæftiget sig meget med det, altså, snakker lige frem om, at vi skifter fra så at sige, psykologiens århundrede til psykiatriens århundrede, hvor det handler om, at her afbilder vi forskellige hjernebevægelser, og så må vi så afgøre, hvornår bliver det et øh, karakteristisk for en diagnose. Men det giver udfordringer, for det giver, øh, som... Jeg sagde før, det giver jo det første spørgsmål, nemlig skifte fra enten eller til mere eller mindre. Og vi så det allerede inden for autismeområdet, hvor man jo i dag ikke kan autisme, men man kan være inden for et autisme-spektrum. Vi kommer til at se det inden for den næste generation af diagnosemanualer, den amerikanske DSM-5, og den WHO's bliver så ICD-11. Der regner man med, eller det faktisk ret sikkert, at samtlige diagnoser bliver gradueret i i hvert fald fem trin fra meget meget til meget lidt. Så det vil altså sige, at hele det kontinuum, eller hele mere eller mindre karakteristikken, er kulturelt dominerende i vores samfundsforståelse. Det giver så det næste problem, fordi så det skæld, vi har mellem, hvornår man er normal, abnormal, syg, sund, patologisk, ikke patologisk, altså diagnosen som det værst tænkelige, den også ligesom diffunderer lidt væk, fordi hvornår er det så lige, at man er for meget anderledes? Og det er det, der gør, at vi så at sige øh, også kan snakke om, at der sker en op opdeling eller hvad hedder det, en skred i, skæld mellem normalitet og sygdom. Men der er jo en ting, man så at sige kan blive enige om, det er, at man kan jo altid få det bedre. Så det vil altså sige, at det er også et skifte fra at tænke i syg-sund, eller ved syg-rask, eller sund-usund, til at sige, at vi må hellere sikre os, at man får det bedre. Og det er så det, øh, som så kan blive, altså bliver kaldt øh, altså kaffelattekulturen, ikke? Altså, man kan altid få det bedre, og det er sådan set det, der også er en ny tendens, nemlig at vi skifter fra diagnose, ikke diagnose, til så at sige en, også hvad Rose kalder en forbedringsteknologi. Lad mig slutte af med så at lige pege på, hvad der for mig at se er de tre vigtige problemstillinger, der er mange andre, der rører sig, det vil jeg indrømme. Men i hvert fald, det vigtige er, hvad kommer der til at ske med, hvad man kan kalde ansvarsplaceringen? Er det, som det er i dag? at man har ansvar for sig selv, og man skal lige op til ansvaret, ellers må man tage konsekvenserne, eller kommer der en ny tendens med, at man så at sige er underlagt en biologisk skæbne. Og igen vil jeg understrege, det kan også godt være i de helt lille små variationer. Det andet er øh, den diskussion, jeg har ikke lige været inde på, men den er også ret vigtig. Hvad sker der med medicalisering? Altså ADHD øh, siger man typisk øh, vil have en god kombination af både øh, medicin som ritalin og forskellige former for kognitiv terapi samtidig. Men hvis det er 160.000, der skal findes, og der er i dag 75.000, der er under behandling, hvem skulle så overhovedet være, så at sige, dem, der kunne lave kognitiv terapi, altså med andre, ord, det vil være uoverskueligt, altså ressourcemæssigt ganske enkelt, Ikke? Derfor har vi et problem, der kan være, at vi så at sige får øh, Ritalin og andre, øh, hvad hedder det, øh, altså med medikaliseringer, at den så at sige er, er også er simpel af simple årsager, så som mangler ressourcer til andet, vil den blive så dominerende, at den så måske også frem kan have øh, nogle bivirkninger. Vi ved faktisk ikke i dag, hvor mange bivirkninger der er ved øh, forskellige former for medicinering. Især ikke blandt børn og unge, men heller ikke voksne. Endelig, det sidste, det er så, at vi så også allerede i dag er vi at se en form for ingenmandsland, vil jeg sige, at hvis det er relativt tilfældigt, altså i godsøjne, om man får en ADHD-diagnose eller ikke har en ADHD-diagnose hvad så med dem, der på en eller anden måde ikke har ret meget? Altså, det vil sige, de har vanskeligheder, men de er så små, at de så at sige, ikke kan komme ind under en egentlig diagnoselogik, men de er for store til, at de kan klare sig, altså de, der er ramt af problemerne, så at sige, kan klare sig af sig selv, selv i samfundet. Det er en af de ting, der også er opmærksomhed på i dag, nemlig at der er flere og flere unge, som på en eller anden måde falder mellem de to stole, og derfor er der også flere og flere unge, som så at sige, få for forskellige former for øh, vanskeligheder i livet, uden at de nødvendigvis har en diagnose, men heller ikke er i stand til at klare så at sige, de normale konditioner på f.eks. uddannelsesmarkedet. Det var, hvad jeg havde at sige. Tak for opmærksomheden.